Jeg hedder Mads Bab, og via min virksomhed Gnist har jeg mere end 12 års erfaring som ledelseskonsulent, ledelsescoach for en lang række af landets største virksomheder og kommuner. Jeg har en master i positiv psykologi og er tilknyttet Aarhus Universitet som censor, vejleder og underviser. Jeg er virkelig optaget af fænomenet gnist. De fleste af os kender jo fornemmelsen, når vores arbejdsliv er fyldt med gnist. Og er det ikke rigtigt, at vi kan se det i vores kollegaers øjne, når gnisten virkelig er tændt? Når undersøgelser igen og igen påpeger, at det faktisk kun er et fåtal af os, der oplever et arbejdsliv fyldt med gnist. Når andre undersøgelser også peger på, at det faktisk kun er en tredjedel af os, som kender de styrker, altså de fænomener, som tænder gnisten i vores arbejdsliv, ja, så synes jeg, der er grund til at undres. Når det viser sig i andre undersøgelser, at de ledere, som sætter fokus på styrkerne i deres medarbejdere, det er også de ledere, som får tændt mest gnist i deres afdeling, og samtidig opnår mere performance, jamen så synes jeg, der virkelig er grund til at kaste lys over det her emne. Jeg har derfor brugt de sidste 4-5 år på at researche, undersøge og granske det her område, for at prøve at sammenholde teorier, modeller og praktiske metoder til en ensartet model for gnisten i arbejdslivet. Men jeg tror vigtigst af alt, så har jeg forsøgt at omsætte det til en helt praktisk metode med en række refleksionsspørgsmål og øvelser, som du som læser kan bruge til at skabe mere gnist i dit arbejdsliv. Jeg har især sat fokus på 2 områder i bogen. Det ene område handler om indre motivation og den arbejdsglæde, der opstår, når vi har et arbejdsliv, der er fyldt med mening. I forhold til, at vi baserer vores arbejdsliv på ydre motivation i form af belønning og status. Når forskning samtidig påpeger igennem mere end 30 år, at den form for motivation, som skabes i den her meningsfuldhed, den giver øget arbejdsglæde, mere kreativitet, mere nytænkning, mere vedholdenhed, mere performance, ja, så tror jeg, der er grund til også at sætte fokus på det. Det andet område, det handler om en af de mest centrale temaer inden for positiv psykologi, nemlig området omkring karakterstyrker. I dag er der mere end 130 forskningsartikler, som påviser en sammenhæng mellem at bruge ens karakterstyrker og positiv effekt i ens tilværelse. Især også i arbejdslivet. Bogen indeholder mere end 100 refleksionsspørgsmål og øvelser, som alle sammen følger en klar struktur. Jeg kalder den her struktur for 4F. Det første F står for at finde sine styrker. Ved hjælp af en online karakterstyrketest, som man kan tage gratis, får man en vejledning til, hvordan den test fungerer og kan bruges, og en række andre supplerende øvelser, som handler om at finde frem til de her styrker, der tænder gnisten. Efter man har fundet sine styrker, er det næste F, at man forstår dem. At man virkelig kommer i dybden på, hvad de her styrker kommer fra, hvad de betyder for ens arbejdsglæde og arbejdsliv, hvordan de hænger sammen med fænomener som flow og mening. Når man har forstået sine styrker, eller i hvert fald i processen med at forstå sine styrker, så handler det om at forme dem. Forme dem i forhold til den kontekst, man er i. Forme dem i forhold til de mål, rammer og muligheder, man har på sin arbejdsplads. Men i høj grad også forme dem i forhold til de færdigheder og grundlæggende talenter, man også har. Altså at skabe et samspil mellem ydre kontekst og egne styrker og egne færdigheder. Men alt sammen, det skal ikke blive ved tanker og refleksion, der skal føres noget ud i livet. For i bund og grund, så søger bogen at skabe en ting, mere gnist i sit arbejdsliv. Det skabes ikke kun ved at tænke over tingene, men i virkeligheden også ved at gøre noget. Så derfor tilbyder og fremlægger bogen selvfølgelig også en række refleksionsspørgsmål og øvelser, der handler om at få de her styrker integreret ind i ens arbejdsliv, og faktisk man gør noget anderledes. I dag findes der en række rigtig gode bøger om styrkebaseret ledelse på dansk. Den her bog, den prøver at gå et spadestik dybere, og faktisk tilbyde dig som læser en række refleksionsspørgsmål, øvelser og opgaver, der alle sammen handler om, hvordan du med udgangspunkt i forskning kan få mere gnist i dit arbejdsliv. Den henvender sig til dig som læser, men den er i høj grad også anvendelig for ledere, som ønsker at sætte fokus på sine medarbejderes karakterstyrker for at få mere arbejdsglæde og trivsel og performance. Men i høj grad også til psykologer og coaches og konsulenter, som ønsker at bruge og udvide deres styrkebaserede værktøjskasse. Hvis du synes, bogen lyder interessant, ja, så vil jeg anbefale dig at gå ind på www.gnist.com, hvor du kan læse mere om bogen, dens baggrund og om mig, men i høj grad også kan downloade en række supplerende aktiviteter og øvelser og finde ud af, hvad er det egentlig, der ligger bag det her fænomen omkring gnisten i arbejdslivet.